Det eneste, som så kan være drejlagtigt, det er rent faktisk begyndelsen. Og der skal vi så lægge mærke til, at jeg har igen de 3, men den der i midten er på oversiden. Det er altså ikke sådan, at den er på undersiden. Vi skal lige sørge for, at den er på oversiden, den midterste på oversiden. Og med den sigter jeg, hvor lang skal løkken være. Jeg synes, det skal være her sådan cirka. Og så åbner jeg, så tager jeg den først. Den næste jeg tager er den, som er til venstre. Og det var igen over 1, under 1. Det er rent faktisk kun den sidste, som kan være lidt drillagtig. Vi lægger mærke til, at der kommer en ud imellem de 2. Der kommer en ud imellem de 2. Med andre ord, den sidste her skal ud imellem de 2. For at kunne gøre det, så skal den vej ud. Så jeg løfter den der. Og ind imellem der. Så kan vi se, og vi tager lige og tjekker. Imellem de 2, ja, imellem de 2, og imellem de 2. Så derfra er det sådan set bare at fortsætte, hvor jeg så på det første klip. God fornøjelse.